Jeg tænkte, det var det her med at sidde i en cirkel. Sidde der, ja, mit navn er Christian, og jeg ryger. Mm. Sådan er det slet ikke. Jeg havde en fornemmelse med, at når man kom herop, jamen, så, var man selv, så blev der sat en skærm op foran en. Men det var det slet ikke. Det var egentlig ganske, ganske udmærket. Et stofforløb her hos os på Sundhedscenteret er jo for alle, som enten bruger snus, røg, damper. Det er sådan set ligegyldigt. Vi prøver at hjælpe med det hele. Det, der er rigtig vigtigt, det er at finde ind til, hvordan er man egentlig afhængig, og hvad er det for nogle vaner, man har omkring sin rygning, sit snusforbrug eller damp. Man vil så gerne holde op med at ryge, for det er blevet så bøvlet. Men det er så også, at vi lige pludselig har en del ekstra tid. Rigtig meget tid. Man bruger bare ikke så meget tid ved det pis. Mm. Nu røg jo, når du stod op hver morgen. Ja. Det var en fast morgenrutin. Jeg røg min første i bilen, det var min morgenrutin. Mm. Og sådan har man mange i løbet af en hel dag, lige pludselig. Du bliver præsenteret for forskellige redskaber, og så er det din opgave at prøve at øve dig på dem derhjemme. Så du kan se det her stofforløb som en øvebane, hvor du kan blive klogere på din egen bane og klogere på, hvad der vil virke for dig. Det giver noget andet, end, så man ikke bare selv om det. Og man ikke bare, hvis man, det er ens partner, man står sammen, så er man ikke bare kun en de to personer. Så sidder man faktisk en gruppe op til 25 mennesker. Det er en fin ting, at man bliver pisseklog på det. Så det var lige før, man glædede sig til det, at det blev ondskab. Ja, fordi vi skulle ned til vores lille og små venner, eller vores venner, ja. Så kan man jo, som I har gjort nogle gange, så kan man jo sige, at jeg prøver sgu lige at kontakte min sparringspartner fra kurset, og sige, nej, nu må du hellere holde op, det er pjat, lad nu være, gå en tur, eller et eller andet. Så der får man ligesom nogen at spare med, hvis man ikke har et eller andet i forvejen. Så det, for mig er det været super. Hvis du er nysgerrig på, om et stopforløb kunne være noget for dig, så kan du ringe til os eller læse mere på vores hjemmeside. Vi glæder os til at høre fra dig.